Når jeg vågner frisk om morgenen og har sovet godt og udhvilet jeg går til bageren, synes jeg det er flot at sure det hurtigt hjem igen og tage min cykel op og cykle 14 kilometer uden at gøre stop. God motion om morgenen er den bedste start. Jeg føler jeg er Ironman, og det er ganske rart. Når bløder alle muskler sættes godt i sving, så bliver jeg ganske træt igen, det er en dejlig ting. Jeg sætter mig på byens bænk og kigger længe på, at alle motionister farer rundt på må og få. Det er ganske imponerende, hvor længe de kan og vil. Så skal jeg have en middagslur, det glæder jeg mig til. God motion om morgenen er den bedste start. Jeg føler jeg er Ironman, og det er ganske rart. Når bløder alle muskler sættes godt i sving, så bliver jeg ganske træt igen, det er en dejlig ting. God motion om morgenen er den bedste start. Jeg føler jeg er Ironman, og det er ganske rart. Når bløder alle muskler sættes godt i sving, så bliver jeg ganske træt igen, det er en dejlig ting. Min eftermiddagskaffe får jeg på min stamcafé. Jeg læser Holidags avis, i denne kan jeg se, at lider man af stress, så er motion en farlig kur. Så går jeg langsomt hjem igen og tager en ekstra lur. God motion om morgenen er den bedste start. Jeg føler jeg er Ironman, og det er ganske rart. Når bløder alle muskler sættes godt i sving, så bliver jeg ganske træt igen, det er en dejlig ting. Det bliver klaversolo. God motion om morgenen er den bedste start. Jeg føler jeg er Ironman, og det er ganske rart. Når bløder alle muskler sættes godt i sving, så bliver jeg ganske træt igen, det er en dejlig ting. Og efter aftensmaden falder jeg som regel i søvn i stolen foran tv-visen, der er fuld med løgn. Så kommer Kaja og vækker mig og siger, jeg skal i seng, så jeg er frisk i morgen, så jeg kan gøre motion igen. For god motion om morgenen er den bedste start. Jeg føler jeg er Ironman, og det er ganske rart. Når bløder alle muskler sættes godt i sving, så bliver jeg ganske træt igen, det er en dejlig ting. Kan jeg bede om en lille smule mere monitor?